Hej, velkommen tilbage til Story Loop X Disc Infinity 3.0. I dag skal vi vise, hvordan man kommer op i levels og hvordan man får penge, sådan noget. Og vi skal spille på min fars profil. Og meget. Ja. Så skal vi ind i en gemt tøjboks. Det er min fars profil. Ja. Så skal vi spille i en lidt underligt navn. Slikkepind-sten. Okay, hvis I ikke kunne høre mig, siger jeg lige igen. Vilas Slikkepind-sten. Lad os komme i gang. Hej, jeg hedder Vilas. Okay, i dag spiller vi med min lillebror, og ja, og det er den her verden. Vi har brugt rigtig lang tid på at bygge den. Og Lukas, jeg har også lavet det der. Ja, det har jeg altid med. Jeg spiller en ny figur, og det er Myremanden. Yeah! Batman. Og min lillebror, han skal spille som hans yndlingsfigur. Ja, vil du gerne sætte ham på? Selvfølgelig. Det er til. Jeg ser, hvad jeg kan. Jeg kan gøre det lille. Her. Okay, så det er Vilas Slikkepind-sten. Jeg elsker en slikkepind. Det er mig. Ja, det gør ingenting. I dag skal vi vise det, som jeg har sagt. Ja, man går jo ind i de her byggematerialer og sådan noget. Og så tror jeg godt, I ved, hvad jeg skal sige. Gå herind. Jeg er level 2. Jeg er 7. Ja, level 7. Og vi skal... Hey, Lukas! Der er en helikopter, som kæmpe. Sådan nogle her. Små kalutter. Skal jeg komme og hjælpe dig? Vi har ikke engang sættet nok endnu. Okay. Oh yeah. Det burde være fint. Lad os komme i gang. Hej små venner. Ah! Okay, den havde jeg ikke lige set komme. Væk. Et par 20-knægte skal ikke få en superhelt. Skal jeg komme og hjælpe dig? Ja, tak, baby! Okay. Tænk lidt på tube, det er virkelig at få fat på mig. Men de tager fejl! Oh yeah! Gå op i helikopteren! Jeg vil helst blive fight på jorden. Wait. Ej, ikke i jorden. Hvor er du? Gå efter en lille mand. Okay. Så umuligt allerede inde. Hvor er der nu? Væk! Ja. Det er altså ikke forbi endnu. Lukas? Ja. Den der... Hey, påskeæg. Lukas? Det har vores fly. Hvis der kommer fjender, så har og vi næsten dør, så gør vi sådan her.
Okay. Ja, står I nu væk? Ja. Vi har dem her som fly, hvis der kommer fjender. Fjender! Fly. En helikopter. Lille sne. Okay, lad os se. Det burde være nogle stjerner imod dig. Og lad os se, om det er sandt. Det er det ikke sandt. Der kommer fjender! Der er ikke plads til mere, Villa Sved. Okay. Okay. Eller. Ja. Villa Sved er i fare, men du kan ikke rigtig skyde mig, fordi jeg er inde i noget. Det er også det, der gør det, han råber, når han slår så. Ja. Okay! Ja! Okay. Okay. Okay, det skal nok lige have en omgivelse. Det her inde. Og det er græskarpumper. Græskar, helt ærligt. Græskar. Vil jeg tage en hurtig vej ind til dig? Hvad er det med lige en hylder? I hvert fald denne her vej. Det er en ting, vi alle sammen vil. Jeg kan godt klare det selv. Det er ikke helt. Der kommer. Hej så. Ja. Godt se det, Baymax. Ja. Små trolde, eller jeg ved ikke helt hvad det er, ja. Vi skal virkelig ikke lægge jer ud med en lysværs, men fordi jeg ikke er Jedi. Jeg er endelig level 1. Jeg hjælper dig nu. Godt. Hey, skal vi lege eller flosse? Det hedder danse. Skal vi danse? Stop saying dance! Skal vi danse eller hvad? Undskyld. Der er simpelthen købe nogle slags evner, jeg kan købe. Skal jeg sætte fjender? Gør lige det. Det er sådan nogle her. Det er fint med mig. Og en bosser. Og ved hvad det er? Okay, Sådan så en. det er- Er det okay? Kun en af dem. Selvfølgelig. Hvor er de alle sammen henne? Jeg er ligeglad. Nu har jeg et superangreb. Se, jeg bliver kæmpe! Vi lader til at blive kæmpe! Ej, det blod jeg. Ja, jeg ikke. Ja.
gav min mand en røg. Jeg hjælper dig. En røg af en kæmpe robot. Ja, tak. Hvor kom du fra? Jeg havde besejret jer alle sammen. Hvad er det, glemte? Så. Skal jeg hjælpe dig, eller skal jeg bare blive ved med at stikke af? Du skal hjælpe mig, tak. Det kunne være rart. Okay. Jeg tager bosser, Luke. Okay. Tak, ja. En boss. Og den her. Og så er det. Ouch. Og den sidste. Ouch. Og så ikke flere. Ja. I skal ikke angribe min ven! Ja! Okay, nu kan være evner, og så har vi ikke mere tilbage. Okay. Så kan være skadet, ja. Okay, det var alt for i dag. Så vi ses i næste episode. Vi ses!